Hej alle sammen, og i dag spiller vi Minecraft ind på GGPP. Og jeg vil bare lige fortælle jer, at jeg har fået købt et kit. Det her kit har jeg købt, eller det hører sammen med det der. Og du får halv diamond rustning, eller ikke halv, men kvart. Så lad os komme ind. Undskyld, jeg glemte at puste min mikrofon. Men det er simpelthen en ny ting, jeg har købt. Der er mange, der har købt den på den her server. Oh shit. Men i hvert fald i det starter kit, der render du bare rundt med jernrustning. Okay, ham der han dør nemlig. Sådan der. Og med det her kit, der skal jeg se. Nu skal jeg lægge den der ting ind. Og det kunne jeg så ikke lide, fordi han var død. Han døde ikke af mig. Men det gør han lige om lidt. Wow. Læg. Og jeg får repareret min computer. Eller jeg får i hvert fald... altså sådan ikke lægger så meget med. Der så jeg. Så skal du samle på dem der. Og jeg gik lige ind med en ender chest der. Så skal han dø ham der. Wow. Jeg hader dem der. Wow. Okay. Okay, jeg døde ikke. Og du kan skrive ESC. Ender chest. Okay. Men i hvert fald. Wow. Undskyld, jeg lige lavede sådan der. Jeg fik bare et chok. Okay, jeg har ikke en skid HP. Okay, det har han heller ikke. Der. Godt. Nu er jeg fuld. Nu skal jeg lige lidt væk. Sådan der. Og jeg kan lige finde alle enderchesten. Der er en. Nu skal jeg lige se, hvordan der er en oppe i det. Der er en der om bagved. En derinde. Lad mig lige holde derinde. Der står lige der. Der er den enderchest. Der er enderchesten. Nå, så her er der en sted, mener jeg. Men så lad os komme tilbage til PvP. Og I kan se derude. Dræbte. Nederst. 97 død. 125 og monies. Eller penge. 700. Og du får penge for at sælge netterstars. Det hedder netterstjerner. Og teammates. Nej. Okay, kan jeg nu skrive jeg se. Shit. Okay, først død. Det var så ikke lige så godt. Men så kan man skrive King
Så får du så lige det her. Men jeg forstår ikke, det er jeg simpelthen er lort til at spille med. Så lad os lige se igen. Altså jeg tror, jeg er dem der, men de har Hero. Hero, det er det bedste. Det er bedre end det her. Prøv at se der kommer altid bare 2 mod 1. What fuck? Se, nu døde jeg allerede. Men så hvis jeg tager det her. Fuck, jeg vækker ham der. Lige i ansigtet. Nej. Nej. Wow. Ham havde jeg ikke engang opdaget. Okay. Et shot mere. Altså et kill mere. Og så 1 sælger jeg min Nether Stars, og 2 slutter vi af. Der. Vi ser, om der bliver mit 100 drab. Det bliver nok ham der. Wow. Hvor blev han af? Han er der. Og det bedste af GG er, at du skal samle på noget. Det var så lige de drab der. Nå, sådan der. Du er ikke længere kamp, og du må logge ud. Nå, okay, så er det han. Høj. Nå. 24, vent, just stress. Og så hold øje med mine penge herovre. Så er vi oppe på 1300. Okay. Jeg håber virkelig, subscribe på min kanal. Og jeg lægger link i beskrivelsen, hvad IP'en er. Eller det er bare ggpp.com. Men i hvert fald håber jeg, subscribe på min kanal. Hej hej.